lavede man i København noget, der hed fingerplanen. Bastian, er du sød lige at slukke den der telefon? Og hvis I kigger på kortet her, så kan I måske gætte, hvorfor man valgte at kalde den det. Er der nogen, der vil gætte? Kan I se, det ligner en hånd? Hvad? Med pegefingeren der og tommeltotten her. Bastian, kan du se, det ligner en hånd? Jo, men hvorfor skal vi lære det her? Det skal I, fordi det er Københavns historie, Bastian. Hvorfor? Det får jeg da aldrig brug for at vide. Nej, det er meget muligt, du synes det, Bastian, men I skal altså lære det, ikke? Og ved du hvad, jeg synes faktisk, du skulle gå udenfor med den der telefon, ikke? Så kan resten af klassen høre om fingerplanen, for det vil vi rigtig gerne, ikke? Jeg tror, jeg bliver nødt til at skrive til din far igen. Ja. Kom, afsted med dig. Hvorfor skal vi lære det her? Fordi det er Københavns historie, Marie. Det er da ikke noget svar. Du må da vide, hvorfor. Ja, okay, godt. Hvis I gerne vil vide det, så hedder det almen dannelse. Det vil sige, at det er mit ansvar, at I lærer en lille smule om alting. Sådan. Tak, Marie, så fik vi det på plads. Men jeg tror, at det Bastian stiller spørgsmålstegn ved er, om dansk byplanlægning i slutningen af 40'erne kvalificerer sig som almen dannelse. Er det ikke, Bastian? Desuden tror jeg, han prøver at rejse debatten omkring, hvorvidt det ikke er et forældet undervisningsprincip. Den massive kommunikationsstrøm, som vi hver dag udsættes for, den må det være nok til at være almen dannende. Godt. Okay, Marie. Personligt vil jeg også gerne vide, hvilke overvejelser, der lå til grund for, at vi lærer om hovedstadens infrastruktur, frem for den spanske borgerkrig eller den russiske revolution, for eksempel. Ja, det kunne også være spændende. Så jeg synes spørgsmålet, hvorfor skal vi lære om det her, er stor relevans. Okay, Marie, men ved du hvad? Der er faktisk nogle meget, meget kloge mennesker, som er meget, meget klogere end dig, som har fundet ud af, at det skal I. Så du ved det altså ikke? Nej. Så siger vi det, Marie. Men hvis du bare står og underviser af noget, uden at vide hvorfor eller forholde dig til det, så kan hvem som helst bestemme alting. Så er der jo basis for et diktatur. Ved du hvad, nu synes jeg, du skal tie stille, Marie. Ikke også? Og så synes jeg, at Bastian skal gå uden for døren. Så kan vi andre fortsætte med fingerplanen. Tak, så fortsætter vi med fingerplanen. Det, der adskiller os fra dyrene, er jo netop, at vi er i stand til at videregive relevant information til vores medmennesker. Derpå beror al udvikling. Men med strøm af relevante oplysninger stopper, så degenererer vi som race. Kan du ikke godt se det? Ved du hvad? Nu synes jeg, at du skal gå en lille tur uden for døren og køle lidt af. Ikke, Marie? Du er fuldstændig op at køre. Og ved du hvad? Kan du godt se, at du lige nu ødelægger det for hele resten af klassen, som sidder her og faktisk gerne vil høre om fingerplanen? Kan du forstå det? Hva? En lille tur ud på gangen til dig. Godt. Så fortsætter vi uden Marie. Hvis I kigger mellem fingrene, så har vi noget, der hedder grønne områder. Hvad farve tror I grønne områder har?